Hej, jeg hedder Gitte Juhl Gilbert, og jeg sidder til daglig som fælles tillidsrepræsentant for lægesekretærerne og de sundhedsadministrative koordinatorer på Aarhus Universitetshospital. Og jeg sidder sammen med Natalie. Ja, jeg hedder Natalie, og jeg har jo flere kasketter på, men lige i dag der er jeg her som fælles tillidsrepræsentant for lægesekretærerne og de sundhedsadministrative koordinatorer i Randers. I dag er vores emne uddannelse. Ja, det er det. Og det er det, fordi at i vores sidste afsnit, der havde vi besøg af uddannelseskonsulent Christian Sørensen fra HK, hvor vi snakkede efter videreuddannelse. Og det var et afsnit, hvor vi kom rigtig vidt omkring. Men vi havde faktisk stadigvæk så meget på hjertet, at der er meget mere at snakke om. Og derfor har vi i dag valgt at lave volume nummer 2, hvor vi har inviteret konsulent Mette Ranum fra Komponent med. Hej med dig, Mette. Hej, og tak fordi jeg må deltage sammen med jer. Tak for invitationen. Som du siger, så hedder jeg Mette Ranum og er ansat ved Komponent og har de sidste 17 år arbejdet med kompetenceudvikling af administrative medarbejdere i henholdsvis kommuner og regioner. Og nogle af de uddannelser, som jeg sidder og er med til at kvalificere og gøre fremtidsklar, kan man sige, med de ting, der sker, det er jo henholdsvis sundhedskommunom, som retter sig mod lægesekretær, de sundhedsadministrative koordinatorer, og så kommunomuddannelsen, som primært retter sig mod de administrative medarbejdere i kommunerne. Tak fordi du havde lyst til at komme i dag med det. Det er vi rigtig glade for. Vi har jo rigtig mange medlemmer, som rigtig gerne vil efter videreuddannelse, og det skal jo give mening i forhold til den uddannelse, de har som grunduddannelse, men også i forhold til de opgaver, de udfører i hverdagen. Og jeg tænker sådan, vil du fortælle noget mere om sundhedskommunomen, og hvordan man, hvad kan man vælge mellem, og hvad er det kan føre med sig? Sundhedskommunomuddannelsen, den har eksisteret siden 2001, hvor vi i Komponent og tidligere CUK, som vi hed før, har leget med jer omkring kompetenceudvikling. Vi laver vores uddannelse på baggrund af det, som blandt andet HK, men også andre interessenter fortæller os, er det, der er behov for derude. Vi er praksisnære på den måde, at vores arbejdsgrupper er sammensat af konsulenter, det kan være lægesekretærer, det kan være borgerservicechefer, det er alle mulige forskellige ude fra erhvervslivet, som kommer ind og ligesom er med til at kvalificere vores moduler. Så når vi siger, at vi har en sundhedskommunom, som er praksisnær, så mener vi det rent faktisk, fordi at I har været med til at sige, hvad det er, der er behov for, både nu, men også ind i fremtiden, så vi hele tiden er fremtidssikret. Så sundhedskommunomen er her og har været her længe, men den er hele tiden revideret, og det bliver den faktisk lige om lidt igen på de obligatoriske moduler, så vi hele tiden sikrer os, at for eksempel den digitalisering, der banker ind over os lige nu, AI og de store dagsordner, cybersikkerhed, men det skal også indgå i vores uddannelser, så alle de her forskellige tendenser, der er, også i fremtiden, det skal vi have med ind på vores uddannelse. Så sundhedskommunom er bygget op med 3 obligatoriske moduler. Så kan man tage et hav af forskellige valgmoduler, og så skriver man et afgangsprojekt. Meget bygget op, som andre akademiuddannelser er i Danmark. Det der er, kan man sige, hvorfor skal vi så gå ind og tage en sundhedskommunom? Hvorfor kan vi ikke bare tage alt muligt andet? Ja. Jamen det er fordi, at sundhedskommunomen er målrettet lægesekretærerne og de sundhedsadministrative koordinatorer. Det er målrettet dem, der sidder i sundhedsvæsenet og arbejder med de komplekse opgaver, der er der. Kan du komme med et eksempel? Fordi jeg tænker lidt, hvis vi nu siger, jamen nu har man så taget de grundfag, der er de obligatoriske, og så kunne man godt tænke sig et valgfag, og man sidder faktisk lige og nørder lidt ude på sin arbejdsplads med en eller anden problemstilling. Kan man på nogen måde koble de 2 ting sammen? Det kan man sagtens. Det sidste nye, hvis man kan sige det sådan, det sidste nye modul, vi har fået, det er for eksempel fremtidens vagtplanlægning. Hvor man kan sige, at nogle af de elementer, der ligger på fremtidens vagtplanlægning, har man haft både på erhvervsuddannelsen, hvis man er lægesekretær og har været på en handelsskole, men også de nye sundhedsadministrative koordinatorer, som har været inde på professionshøjskolerne. Der er nogle grundelementer, de har fået med for deres uddannelser der. Vi bygger så ovenpå og siger, jamen hvis du så sidder ude
på sygehuset og sidder i en afdeling med vagtplanlægning. Hvad er det så, det kræver? Ja. Jamen, det kræver noget dataforståelse, men det kræver også at forstå driften og det her med at gøre det effektivt, også i vagtplanlægningen. Et af de elementer, som vi har med på det modul, som er faktisk noget af det, som optager dem, der sidder som vagtplanlægger rigtig meget, det er uformel ledelse. Fordi de sidder nogle gange i sådan en gråzone af at være dem, der skal lægge vagtplaner for nogen, som ikke rigtig har lyst til, at de bestemmer over dem. Ja. Så man kan sige, at der er det virkelig helt ude, hvor det sker, at vi ligesom hjælper med at løfte kompetencemæssigt. Og så bruger vi altså jer for eksempel til at undervise på det. Det er sundhedsadministrative ledere, det er lægesekretærer, sundhedsadministrative koordinatorer, der er inde som gæstundervisere. Vi bruger direktørerne fra de forskellige sygehus, der kan komme ind og holde et oplæg. Så vi piller altså alle dem ud, som ligesom er relevante for lige nøjagtigt det modul, når vi underviser på det. Og det gør det meget, meget praksisnært, kan man sige, og det må jeg ikke så gerne sige, men erhvervsrettet i forhold til jer. Det er rigtig, rigtig dejligt, fordi det betyder rigtig meget, at man kan omsætte det en til en, når man kommer ud på sin arbejdsplads. Kan du sige noget mere om, altså for eksempel, hvis man ønsker at tage basispakken, hvordan kommer man så i gang? Det vi skal have lyst til, kan man sige, når vi skal på uddannelse, det er at lære. Altså al uddannelse handler om at lære. Så det I gør, det er, når I sidder derude og tænker på baggrund af det her, sundhedsøkonomen, den skal jeg da bare i gang med, så gå ind på vores hjemmeside og kig, hvilke moduler der er. Men I kan også tage fat i vores studievejledere. Vi har studievejledere i hele landet, fra alle regionerne, altså regionen Nordjylland, Midtjylland, og hvor vi sidder placeret, og dem kan man altid kontakte og få hjælp til at tage lige nøjagtigt det, man gerne vil. For det er sådan med uddannelse nu om dagen. Man behøver ikke at starte med de obligatoriske moduler. Det er vigtigt at sige, for der er rigtig mange, der siger, jamen jeg har måske ikke lige nu behov for at komme på sundhedsvæsenet, som handler meget om jura, men jeg sidder lige nu med rollen som controller, har en eller anden rolle ind i min afdeling, hvor jeg skal hjælpe med at fylde min leder på med data. Så har vi jo valgmodulet databearbejding og controlling, som jo også er målrettet jeres verden. Så kan man sagtens starte med det. Finde ud af, om, forstå mig ret, man bare gerne vil i gang, så vil jeg altid anbefale at starte med det obligatoriske. Men har man en særlig funktion, for eksempel vagtplanlægning, eller man har et særligt behov for at lære noget om budget og regnskab, eller man har et særligt behov for at løse konflikter på arbejdspladsen, så har vi jo moduler, der taler til det, og så kan man sagtens tage et valgmodul før de obligatoriske. Og når du nu siger det, så bliver jeg jo lynhurtigt lidt nysgerrig, fordi noget jeg ved, som rigtig mange af vores kollegaer derude jo netop sidder med, det er den lille glød indeni, der godt kunne tænke sig at være praktikvejleder. Og det er vist også noget med, at det er et valgfag. Ja. Er det ikke det? Så man ville også kunne starte den vej igennem. Det ser vi faktisk flere, der gør. Ja. Vi kalder det så vejlederuddannelse, men det er et modul på sundhedsøkonomen og også på kommunomuddannelsen, for der er jo 2 ben, der er både kommunomuddannelsen og sundhedsøkonomuddannelsen. Og på begge ligger det her vejledermodul. Det vi ofte ser, Gitte, det er rent faktisk, at nogen de siger, jamen jeg er vejleder for de studerende hos os, og det skal jeg have nogle kompetencer til. Ja. Så tager man vejledermodulet, og når man så er der, så begynder man faktisk at tænke, det er spændende det her. Det var måske lidt spændende det her. Det er faktisk lidt fedt at være på uddannelse. Det er bare lidt fedt bare at være med det, når jeg er på uddannelse. Så skal jeg forholde mig til alt muligt andet. Jeg er bare mig og lære noget samtidig. Og så får man faktisk startskud til at tage en fuld sundhedsøkonom, fordi man egentlig ligesom finder ud af, at jeg er meget relevant. Fordi vi er bare nødt til at sige og anerkende, der er mange, der har barrierer for at gå på uddannelse. Og det er den her eksamen, som er i enden af alle vores moduler. Men bare et kæmpe ønske. Kom nu ind til os, for vi hjælper jer med det hele. Det eneste, jeg plejer at sige, når jeg er ude og fortælle om sundhedsøkonom, det er, have et smil og en madpakke med. Vi skal nok sørge for alt det andet sammen med jer. Alle kan komme igennem en sundhedsøkonom. Man skal bare have lysten til at lære. Yeah. Men det kan nemt starte med et valgmodul, og så får man lysten til resten. Og hvis man nu har vanvittigt meget eksamensangst, fordi det ved jeg er en stor barriere for mange af vores medlemmer derude, hvad pokker gør vi så?
Jamen, så kommer I til Komponent, fordi Komponent har gratis både studieteknikkurser og eksamensteknikkurser. Og alle, der lytter med på den her podcast, kan bare gå ind på vores hjemmeside eller tale med en studievejleder, og de er online. Så man skal ikke engang møde op, man skal bare kunne tænde en PC, og det tænker jeg mange fra jeres målgruppe kan. Det må man sige. Ja, så vi har faktisk gratis kurser i eksamensteknik. Men det vi også rigtig meget gør, og jeg sådan kan sige til alle, der lytter med her, vi kommer ud, og vi gør det faktisk gratis, kommer ud i afdelingerne, kommer ud på sygehusen, kommer ud i kommunerne og holder studie- og eksamensteknik helt gratis, fordi vi rent faktisk gerne vil, at man får lyst til det her. Fordi det er ikke som før i tiden i gamle dage. Nu er der ikke nogen, der ved, hvor gammel jeg er, men jeg er en lidt ældre dame. Og jeg er vant til det grønne klæde og skulle kunne alt på side 13. Sådan er det ikke i dag. I dag er det en dialog, man har til eksamen, og der er virkelig ikke nogen, der ikke ønsker, at folk kommer godt igennem eksamen. Så ind og se på vores kurser, eller invitere os ud, så kommer vi altså meget gerne og giver lidt på det. Nu nævnte du så en af udfordringerne kunne være eksamensangst. En anden udfordring kunne også være det her med, at man ikke lige ved, hvordan får jeg økonomi til det her, eller hvordan får jeg min leder til at skrive under på, at jeg må komme afsted til det her. Og der vil jeg også bare kort nævne, at vi stadigvæk har vores kompetencefond, hvor der specielt er afsat midler til specifikt til lægesekretærerne, men jo også til andre. Det giver nogle gode muligheder for, at man blandt andet kan tage en basispakke, men det giver også en mulighed for, at man kan tage de her enkelte valgfag, som du også nævnte med det. Fordi der skal være muligheder for, at man tilpasser det sin aktuelle situation, eller at man ligesom efter videreuddanner sig til et arbejdsmarked ude i fremtiden. Så begge dele er jo muligt. Man kan tage en hel pakke, man kan også tage mindre dele af det. Og jeg vil også bare sige, at jeg synes jo, det er fedt, at man kan få lidt gejst ved at komme i gang med en ny uddannelse, og at det giver nogle andre muligheder, når man er færdig med det, fordi man ser sig selv i et andet lys. Så jeg er helt enig med dig med det. De skal bare gøre op med sig selv, om de har lyst til at bruge den energi på det. Og det man også kan sige, det er, at der er det eneste, der sådan set er et lille krav i forhold til kompetenceudviklingen, kompetencefonden, det er jo, at man skal have en udviklingsplan. Og hvordan pokker får man nu den der udviklingsplan? Det gør man jo ved at have MUS-samtale, som jo er en medarbejderudviklingssamtale. Og det er jo lige præcis ved den her medarbejderudviklingssamtale, hvor vi har mulighed for at kan snakke, hvor vil du gerne se dig selv om et års tid? Hvad kunne du tænke dig af udvikling? Og det er jo en oplagt mulighed for at tænke efter videreuddannelse ind her. Og så snart du har en udviklingsplan, jamen så står alle døre åbne for netop at kan gå ind og søge kompetencefonden, og så komme i gang. Så dem skal man også lige huske på, at hvis du ikke har haft en MUS-samtale inden for det nærmeste, eller for det seneste år, så er det jo bare at hive fat i din leder og sige, jeg kunne faktisk rigtig godt tænke mig at gå i gang med at eftervidereuddanne mig. Så den del, den skal vi også lige huske på. Der er masser af muligheder, men det kan være, at du vil fortælle lidt mere om elementerne i den her, for eksempel sundhedskommunomen, eller om, hvad uddannelsessystemet kan byde ind med i forhold til efter- og videreuddannelse. Altså selve sundhedskommunomuddannelsen, den er bygget op med de her 3 obligatoriske moduler. Der kommer vi til her i det næste stykke tid, begynder vi at kigge ind i vores obligatoriske moduler, som jeg sagde lidt i starten, hvor vi begynder at revidere dem. Det er ikke fordi, at de kommer ud og ser revolutionerende anderledes ud, men vi er nødt til at tænke de nye dagsordner ind. Så sådan som det er lige nu, så er der 3 obligatoriske moduler, hvor det ene det er sundhedsvæsenet, som handler meget om sundhedsvæsenets opbygning, juraen og økonomien i det sådan på det overordnede plan. Så har vi et modul omkring patientforløbskoordinering, psykologi og kommunikation. Det er en ret væsentlig rolle, man har derude, når man sidder som administrativ og har med patienterne at gøre. Så det her med at forstå hele forløbet omkring patienterne og hele psykologien i det ligger på det modul. Så har vi så et modul omkring kvalitet og patientsikkerhed. Også meget aktuelt. Meget aktuelt, og man kan sige, at hele det her med dokumentationen inden for sundhedsvæsenet, det er jo bare det gode og onde, det skal jeg ikke gøre mig klog på, men der er jo rigtig meget, og der er den her kvalitetsdel jo, og patientens sikkerhed jo rigtig væsentlig. Der lærer vi så også at skrive et projekt,
ud fra den samfundsvidenskabelige metode. Man lærer det af den her disciplin at skrive de her projekter, som det også kræver, fordi at jeg tænker også, nu sidder vi jo her, vi er i HK, I har jo også ønsker om, at de kommer videre, måske på en diplom, og dem, der er helt vanvittige, går videre igen. Men det her med, at vi skal videre, der kræves det altså, at man kan skrive de her projekter og forstå, hvad det er for en disciplin, og det hjælper vi selvfølgelig også med på vores uddannelse. Når man så har taget dem, og de er egentlig, som de er, det jeg vil sige til det er, at vi har jo også kommunomuddannelsen, og kommunomuddannelsen er jo så rettet mere dem, der sidder centralt inden for eksempel i en økonomiafdeling, eller sidder som sekretær for ledelsen i regionen. Så kan man godt blande lidt de obligatoriske moduler. Det kunne godt være, at man har lyst til at tage sundhedsvæsenet som modulet på sundhedskommunen, men så tager man resten af de 2 andre obligatoriske moduler fra kommunomuddannelsen. Og det kan man godt? Det kan man nemlig godt. Okay. Altså, vi er ret fleksible faktisk. Jeg synes faktisk, vi er ret lækre at samarbejde med, fordi at vi gør det faktisk til, at det skal være attraktivt for dem, der kommer. Det er jo ikke os, man skal gøre det for. Man skal gøre det for sig selv, sin fremtid, og det der med at kunne være attraktiv for sin arbejdsplads og sin organisation. Så derfor skal man gøre det, der passer bedst. Men igen, for det ikke bliver for komplekst her, så tror jeg, at jeg vil sige, ring til en af vores studievejledere, ring til mig som konsulent. Vi hjælper altid gerne på vej. Vi er der for det samme. Når vi er færdige med de obligatoriske moduler, hvis man vælger at tage dem først, så er der jo et hav af valgmoduler. Ja. Og dem shopper man bare rundt i, som man har lyst til. Og hvor mange skal vi have af dem? Vi skal have 2. 2 stykker? Vi skal have 2. Okay. Det jeg også lige vil sige, det er, at ofte ser jeg jo faktisk, nu ved jeg ikke med de sundhedsadministrative kontorer, for dem har jeg jo ikke så stor erfaring med endnu, og det har I jo heller ikke, fordi de er så nye alligevel. Men de gamle lægesekretærer, det er ikke jer, der er gamle alder, vil jeg lige sige til jer, der lytter med. men jer, der har taget en af de gamle lægesekretæruddannelser, meget af det, jeg oplevede der, det var, så kom man fra Matas, eller man kom fra en anden uddannelse. Ofte var de meget i alder ældre end dem, vi ser inden for det kommunale, fordi de har en anden uddannelse, inden de kom ind som lægesekretær. Og jeg vil bare sende et signal til jer om, husk nu at spørge os, om der er noget, I kan få merit for. Hvis I har noget med, som kan komme ind, så sørg nu for at spørge om meritten. Fordi vi giver merit for vores valgmoduler, ikke for de obligatoriske. De obligatoriske, så skal man tage dem. Men man kan sagtens få merit for et valgmodul. Så bare lige for lige at sige, det er os derude. Bare send det vores vej, så skal vi nok vurdere på det. Men der har vi nogle valgmoduler, vi har en del af dem, og der skal vi være opmærksom på, at hvis I på et valgmodul på sundhedskommunen, kan I altså godt sidde sammen med nogen fra kommunen. For hvis man for eksempel tager konflikthåndtering på arbejdspladsen, som der er rigtig mange lægesekretærer og sundhedsadministrative koordinatorer, som synes er interessant, og selvfølgelig er den også højaktuel. Den er virkelig aktuel, og den er omsættelig fra dag 1 med de redskaber, der er der på. Men så kan man altså godt sidde med nogen fra kommunen, og så kan man tænke, hvorfor skal jeg det, når jeg sidder? Fordi konflikthåndtering er konflikthåndtering, så vi kan sagtens sidde og blive beriget af hinanden i det at have med borgere eller patienter eller pårørende at gøre, eller bare en leder, der er lidt bøvlet derude. Og ellers så er der en masse andre fremtidens vagtplanlægning, som jeg har fortalt om. Vi har vejledmodulet for sundhedspersonale, vi har databearbejdning og controlling, så vi har nogen, som vi har lavet direkte til jer. Men hvis jeg må have lov til at sige det på den her måde, når jeg fortæller om uddannelse, så siger jeg altid til dem, jeg taler til, sørg nu for at blive lækker på jeres CV. Gør jer lidt brede på jeres CV, for lige pludselig, selvom I ikke selv havde valgt det, så er der nogen, der vælger for jer, at I ikke skal være ansat det sted mere, af mange forskellige årsager. Så skal I ud og søge et andet job. Og så er det bare dejligt, at man har et CV, som ikke begrænser en, men faktisk åbner lidt op. Så sådan nogle moduler som kommunikation og formidling, konflikthåndtering på arbejdspladsen, projektledelse, det er sådan nogle, du kan bruge i alle afdelinger og på tværs af sektorer og andre ting. Jeg tror, det er vigtigt, at vi ikke begrænser os, men gør os lidt mere åbne for omverdenen. Så tænk også over det, når I vælger. Det tror jeg, du har fuldstændig ret i. Fordi er der noget, vi kan være fuldstændig sikre på, så er det, at vores arbejdsplads og vores arbejdsopgaver hele tiden er omskiftelige. Altså, og det er sådan en kontinuerlig proces, at vi kan være sikre på, at
vi skal være omstillingsparat hver eneste dag. Ja, man kan sige, lige nu der er der vel 5 eller 6 nye reformer, der er i gang med at blive implementeret rundt omkring i hele vores offentlige system. Ja. Og det betyder også, at vi kommer til at samarbejde på nogle nye måder med privat og offentligt blandet, og kommuner og hospitaler og det kommunale og det regionale. Så der bliver nogle nye, hvad kan man sige, sfærer, vi skal indgå i på en anden måde, og derfor kan det jo være meget relevant, at man netop kan lave de her omskiftelige ting. Ja. Og som du siger, er brede i sit fundament. Ja, altså vi skal ligesom... Jeg tror, det vi meget skal passe på, når vi er administrative medarbejdere. Jeg har jo selv en administrativ baggrund, skal I jo vide, jer der lytter med, tilbage fra det kommunale regi i Aalborg Kommune. Så jeg ved godt, hvad det vil sige at være administrativ, og jeg ved også godt, hvordan det nogle gange kan være lidt sværere at kæmpe med andre faggrupper. Så vi skal simpelthen fortælle, hvad det er, vi går og laver på vores uddannelse. Vi skal fortælle, hvor dygtige vi er til det. Vi skal fortælle, hvilke kompetencer vi har. For de kompetencer, vi lærer på de uddannelser på kommunom og sundhedskommunom, de er bare så topaktuelle derude. Så vi skal ikke se AI, som jo jeg ved, HK også går ind i et tæt samarbejde med for at få opkvalificeret på HK-området. Vi skal simpelthen ikke se det som en modstander, vi skal se det som en medspiller. Præcis. Så hvis vi begynder som administrative siger, nu kommer de at tage vores arbejde, så er vi i hvert fald sikre på, at vores arbejde bliver taget, for så kommer der nogen, der er nysgerrige på de nye dagsordener, som tager jobbet fra dig. Og det var lige præcis guldkornet. Det er jo ikke AI, der tager vores arbejde, det er dem, der har lært at bruge AI, der tager vores arbejde. Ja. Så hvis vi også kan bruge det, så skal vi nok være uundværlige på de punkter også. Ja. Vi behøver ikke alle sammen være eksperter, men vi skal være nysgerrige på alt det nye, der er, fordi kompleksiteten i de offentlige opgaver er ikke blevet mindre med årene. Nej. Så derfor er det også mere komplekse kompetencer, der kræves. Ja. Nu tror jeg, vi er nået til, at vi hellere må sådan, gøre det lidt kortere. Så det sidste, jeg godt kunne tænke mig at spørge dig til, det er netop det her med vores uddannelsessystem. Sådan som jeg ser det, så er der 2 forskellige måder i det her uddannelsessystem. Vil du sige noget mere om det? Ja, det er sådan, at vi har det, der hedder en uddannelsestrappe. Uddannelsestrappen giver sådan et godt billede af, når du tager nogle uddannelser, hvor ligger du så henne. Det vi taler om nu, det er en sundhedskommunom. Det er en akademiuddannelse. Dem, der går på en sundhedskommunom, de har taget en erhvervsuddannelse på handelsskolen, inden de kommer til akademiuddannelsen. Så når vi kigger på uddannelsestrappen, så er mit spørgsmål ofte, særligt fra de sundhedsadministrative koordinatorer, fordi de kommer fra professionsskolen, de siger, jamen hvorfor ligger lægesekretærerne lige ved siden af os, når de har taget en sundhedskommunom? Ja. Fordi trappen viser, at der er 60 ECTS på den ene og 150 ECTS-point på den anden. Og hvem har hvad? De 60 ECTS-point, som virker jo mindre end 150, dem har lægesekretærerne. Ja. Men det er en god grund til, for de har taget en erhvervsuddannelse, og de er ude i arbejde, ude i driften, ude på sygehusene, imens de tager deres uddannelse. Præcis. Forskellen er, at de sundhedsadministrative koordinatorer, altså SAK'erne, de går på en professionshøjskole, og så er de ude i 2 praktikker af 10 og 20 uger. Og det gør, at de kommer op på flere ECTS-point, fordi de går mere i skole. Men den erhvervserfaring, lægesekretærerne har, den tæller lige så meget som det at gå på en professionshøjskole. Så derfor kommer de til på uddannelsestrappen og ligge lige over for hinanden. Så lige meget om du har taget en sundhedskommunomuddannelse, eller du har taget en sundhedsadministrativ koordinatoruddannelse, så er I altså lige kvalificeret og på samme trin i forhold til uddannelsestrappen. Og det er jo super vigtig viden. Ja, og man kan også sige, altså det der også deler trappen, det er jo lige præcis, det ene det er et fuldtidsuddannelse, og det andet det er deltid, uddannelse og praktik. Ja. Nå, men det leder os jo frem til vores næste emne, til vores næste podcast, og altså vi har faktisk lidt nævnt det i dag også, det her med, at vi skal gøre alle andre mere bekendte med, hvad det er, vi som HK'er kan, og hvad det er, vi kan byde ind med. Så vores emne næste gang, det bliver synlighed. Ja. Og det glæder vi os rigtig meget til at snakke noget mere om til den tid. Ja, det gør vi, fordi der er rigtig mange ting at komme omkring ved ordet synlighed. Hvordan vi kan gøre os synlige, hvordan vi kan gøre os attraktive. Så det bliver spændende. Tusind tak. Ja, og tusind tak, fordi at du ville være med. Det var rigtig spændende at have dig med det. Tak fordi jeg måtte. Og vil du spille næste gang?